det for en leg, I leger? Ja, hun er leg. Og jeg er til Wawa, og jeg er helt vild, og jeg hedder Snifle. Ej, skal du styre hunden, Holly? Nej, nu kommer Carla, hun vil være med. Er det computeren, Sofia? Ja, det er. Ej, Carla tager snoren. Prøv at se, Nadia. Carla tager snoren. Hun vil være med. Hvad, Carla? Jeg har altid efter. Så er der kun jer to til at lege. Sofia gider ikke være med. Er du hund? Okay, okay, du er hund. Nå. Jeg var rigtig godt spillet. Du kan godt starte. Vil I med op og spille på spilmaskinen? Nej. Tisser hun? Det er en hund. Tisser hun? Det er en hund. Ja. Ej, hund. Hvad laver du, hund? Sitter du? Giv på det. Hej hund. Hej hund. Hvad hedder din hund? Aja. Freja? Nej, jeg hedder Snifnuk. Snifnuk? Det er da et sødt navn, at hedde Snifnuk at være en hund, hva? Har mormor mange gaver derovre, Holly? Nej, det er ikke din skat. Det er til jul, ikke? Og adventspakker. Jeg kan godt forstå, du troede, det var din skat. Det kan jeg da godt forstå, når du har fødselsdag. Får du hundegodbidder af din hundemor? Er du hundemoren, Holly? Giver du din hund godbidder? Nå, den gnider sig op i mit ben. Er du hundemoren? Nu tror jeg, din hund er træt. Nu sover din hund. Skal der være en af dem, man ikke får pant for? Hej, Holly. Du er helt færdig. Hvad siger du, Holly? Jeg tager hele containeren med. Nå, fik du en god bid. Var lille Snifnukhund? Hej, lille Snifnukhund. Hej, hej. Går du over til din hundemor? Og din hund sover, Holly. Ja? Må Sofia være med? Eller vil I spille på spilmaskinen med Sofia? Vil du godt være med i hundelejen? Så kan I spille på spilmaskinen om lidt. Så vil de gerne spille med dig om lidt. Det er ikke så nemt at lege træ. Kunne I ikke holde en pause med hundelejen og lige gå op og spille et spil på spilmaskinen? Nej, jeg vil ikke. Jeg vil have en hundelejen. Nå, okay. Går I så op til Sofia bagefter? Vi kommer nærmest op til Sofia. Okay. Sofia, det kommer om 5 minutter. Okay, om 5 minutter. Det var sødt, Holly. Ja.
Nej, det kan være meget glæde. Vi har det tæppe her. Ja, meget. De leger simpelthen som arbejde det tæppe hen i stuen. Det er en sød hund, du har, Holly. Ja, det er det. Ja, du er en god hund. Ja, men Snefnug. Var det Snefnug, du hed, hva'? Nej. Nej, nu bliver Snefnug sur. Åh! Oh. Du må lige styre din